we can let... Okay, I'm ready. På vej i arenaen, Juan Carlos Villarreal, udfordreren, fighteren, der i aften skal møde Søren Søndergaard i kampen om IBC's ledige titel i weltervægt. Kom ind bag røgskyerne og bliver her modtaget i ringen af ring-announcer Mogens Nyman. Villarreal, kun 4 nederlag i en karriere, der går tilbage med debut i 89. Og vi venter på Mr. Perfect, Søren Søndergaard. Her, Bjarne Krog, og i billedet verdensmesteren i letweltervægt, Søren Søndergaard, der i aften går en vægtklasse op. Dette er første skridt mod drømmen, han talte om. Næste kan blive David Kamau. Og så kan i horisonten vente the big payday, Oscar de la Hoya. Men foreløbig er alt dette tankespil. Nu handler det om denne fight, og på vej ind, Mr. Perfect. På om lidt, men vi siger så lidt som muligt under alt det her intro. Fedt. Ja, mine damer og herrer, så er vi ved at være klar til aftenens første titelkamp. Kampen i weltervægt, VM-kampen i weltervægt i IBC's regi. Og vi gør, som vi plejer, at vi starter med at afsynge nationalmelodierne. Derefter præsenterer jeg bokserne, dommer, kampleder og supervisor. Så jeg synes, vi skal gøre det nøjagtigt, som vi har for vane til disse VM-kampe, nemlig at starte med nationalmelodierne.
Ring announcer Mogens Nyman præsenterer. Amerikanske mester Juan Carlos Villarreal er 28 år, og han vejer 65,9 kilo. Han har bokset 41 kampe som professionel. Hans imponerende rekordliste lyder på 36 sejre, 1 kamp er bokset uafgjort, og kun 4 nederlag er det blevet til i den lange karriere. 24 af de 36 sejre er vundet på knockout. Fra Argentina, Juan Carlos Villarreal. Vores regerende Europa- og verdensmester i let til weltervægt Søren Søndergaard er 31 år. Han vejer til aften Citykamp 66,6 kilo. Sørens rekordliste står ikke tilbage for sin modstanders. Den lyder på 35 kampe, 34 sejre og kun et enkelt nederlag. 24 gange har Søren stoppet sine modstandere før tid. Så hjælp ham nu på vej til en ny sejr. Mr. Perfect! Søren Søndergaard! Det er også gerne til at præsentere aftenens dommer. Det er fra Belgien, Van Rodenbryl. Det er fra USA, Tony Orlando. Og det er fra Danmark, Ove Ovesen. Som supervisor har vi fra Finland, Pertti Augustin. Og the man in charge, manden der sørger for, at det hele går helt fair til, er fra Finland, Erkki Meronen. Og kampen bokses som sagt i weltervægt indtil 12 omgange. Ritualerne overstået. Alt snakken forstummer. Nu er det fight time. Søren Søndergaard klar til en af sit livs helt store udfordringer. Har været inde i de situationer før. Blev europamester 26. april 96, da han i en dynamisk fight vandt over Pizzeria. Og blev verdensmester 2. maj sidste år, da han om den ledige titel hos IBC vandt på knockout i første omgang over Bob Elkin. Dette handler om VM-titlen i weltervægt, og modstanderen Villarreal har i sit liv kun tabt 4 gange. Og de eneste, der til dato har kunnet besejre ham, er den regerende WBA-champ Ike Quartey, Israel Chavez, Hector Lopez og Gary Murray. Kun eliten i faget har kunnet røre ved Villarreal. Det er, Gert Bo, en kæmpe udfordring. Det er en kæmpe udfordring, men Søren har kvaliteterne, der skal til for at løse den her opgave og få den titel hjemme i weltervægt også. Bliver interessant, spændende at se. Jeg tror, Søren er specielt også fordi argentineren, han er heller ikke fuldblods weltervægter, og det er Søren heller ikke. Så på det sted, der står de lige, og det tror jeg, det er en fordel for Søren.
Fordi hvis han skulle møde en fuldblods weltervægter, jamen så skulle han nok give en 3 kilo væk i hvert fald. Og det er meget ved. Det er et stort spring fra let weltervægt op til welter. Har Søren på de seneste par måneder haft problemer med vægten, og er det måske en bedre vægtklasse for ham? Det må man håbe på, altså på sigt, ikke? Altså, han kan ikke bygge sig op til at være weltervægter lige i løbet af 2-3 måneder. Det tager selvfølgelig tid. Men det, der er vigtigt, er, at man har fysikken til det. Spørgsmålet er også, Gert, om letweltervægt har krævet så meget vægtpineri, at han måske realistisk befinder sig bedre på det her niveau med 1,2 kilo mere. Helt sikkert, altså mentalt er det bedre, at man kan få det at spise. Man skal ikke tænke så meget på vægten for at klare den. Så det vil være fordelen. Men de slår altså lidt hårdere i weltervægt, end de gør i let weltervægt. For ikke at sige noget. Og de tåler også en større øretæve. Der er så mange detaljer, der skaber en stor fighter. Benarbejde, fysikken selvfølgelig, evnen til at eksplodere, timing, men den enkeltstående, mest fremragende detalje, en fighter kan have, er hurtighed på næverne. Og Sørens næver kommer altså dansende så hurtigt, Gert. Det er nok en af Sørens største forser, det er hans hurtige hænder. Hurtige slagkombinationer. Han er god til at sætte kombinationerne sammen, så de har en stor effekt. Tre minutter, der i 2 glimt viste Sørens uforlignelige evne til at lade sit instinkt handle hurtigt. En god start af Søren, som jeg mener helt klart, at han vinder første omgang. Ser her nogle detaljer fra første omgang. Men Argentina gør det lidt akavet, og Søren han stiller siden til. Og det tror jeg ikke Søren bryder sig så meget om. Og jeg kan også sige, i forbindelse med aftalen, at vi har 2 vigtige poster hernede, nemlig kamptimerne, det er Claus Petersen og det er Otto Steinhardt. Og se her, hvor hurtig han er til at fange, se, udnytte en blottelse. Søren. Hvor mange omgange går der realistisk i en fight, før man har dannet sig et indtryk læst til en modstander? Det er lidt forskelligt, hvad type modstander har. Der er nogen, der er akavet, jamen altså, dem får man måske aldrig læst. Så. Men jeg tror, det går Søren. Det tror jeg, Søren er rimelig god til at læse modstanderens stærke sider, og selvfølgelig også dermed hans svage sider. Okay. Men der er ingen tvivl om, at argentineren kan ikke være med Søren på et teknisk plan. Nej, og til synligheden heller ikke på tempo, på det flash, der er i Sørens næver. Søren kommer meget forsigtigt ud, meget overvejende, meget vurderende, meget lurende ud, Gert. Søren vil lige se, hvad argentineren består af. Og der vi prøver at læse kampen, og så se, lidt en taktik om, hvor han skal slå til hende, og hvor han skal passe på. Altså, Søren er rutineret efterhånden, og han ved, at han har god tid, der går. Der er 12 runder til at få den her kamp afgjort i, så det er ikke noget, der haster. Har udviklet sig til en meget dygtig general i ringen. Distribuerer sine kræfter på lang sigt. Investerer aldrig mere end de 80%. Der gør han konstant har en reservetank. Meget strategisk, meget tænkende fighter. Og Søren er så også den type, der helst skal bestemme, hvad der skal ske i kampen. Søren bokser ikke så godt, hvis han bliver presset og bliver ramt og skal gå tilbage. Søren han skal helst styre begivenhederne, så er han bedst. Men selvfølgelig kan han også, hvis han er presset, det har vi set flere gange, komme med et slangehug af en eller anden art, som kan gøre, at han kan vinde en kamp.
Men generelt er han bedst, når han styrer begivenhederne. Kom først, få fat i ringens midte, være den styrende faktor, dermed forhindre sin modstander i at tænke, handle, planlægge. Men Juan Carlos, han er en akavet fyr at bokse imod. Han står meget skæv, har en skæv benstilling. Men det er så en fordel for Søren, fordi så kan han hurtigt komme væk, fordi Argentina kan ikke være så hurtig til at komme i angreb. Godt. Hak, fuld højre. Hammer lige fra skulderen ind over paraden. Fed. Nyd lige, hvor dygtig Søren undviger og kommer væk. Kampen er ved at blive intens. All right, Johnny, thanks. Ja, det er godt. Tak. Kan du ikke give mig en kort tæt optagelse af hende der i stedet for? Ja, altså. Show the people. I billedet Villarreal. Og Søren Søndergaard ser lige den koncentration i øjnene. Vi er i tredje omgang. En fight, der endnu ikke har lettet. Vi har set Søren i små glimt. Jeg har analyseret de akavede tendenser i Villarreals stilarbejde. Men endnu er der ikke åbnet op for dramaet. Selvom fighten i slutningen af anden runde begyndte at fornemmes mere intens. Villarreal bokser egentlig meget traditionelt gearet. Hugger med venstre en gang, venter på at få plads til højre. Han er en slokker, han vil ind og fyre nogle hugger og sving af på halv distancen. Men det er klart, at også så lille som han er, så har han jo ikke en fordel. Eller i forhold til Søren, han har jo en fordel med rækkevidden. Og så hurtigt som Søren er på hans hænder, så bliver det svært for Juan Carlos at komme ind og slå kontra på Sørens jabs og lige slag. Ja, det er rigtigt, Søren. Uppercut, det kan blive et godt våben her. Det er jo en detalje i Mr. Perfects arsenal, som er udviklet til det faktisk perfekte, den uppercut. Og mod fightere, der ruller væk fra Sørens lige stød, der er uppercutten. Der er uppercutten det våben, der lukker op. Og så er det smart, Gert, at han lige pludselig varierer med det hook til kroppen. Ja, nu er det så bedre, hvis argentineren havde stået lidt mere frontal over for Søren, fordi så har Søren haft større mulighed for at komme over og slå i leveren. Det er ligesom udelukket her, fordi han står så skæv, argentineren. Det vil sige, at Søren har kun mulighed for at slå dybt med hans højre hånd. Og så skal Søren være heldig, hvis han kan på med gål med at slå med hans højre hånd. Så skal han i hvert fald fange Juan Carlos, hvor han er fuldstændig afslappet i mavemusklerne. Og det tror jeg ikke, han kan være så heldig. Vi har set stort drama, meget effektivt drama i aften, men dette her er jo en kamp af en helt anden karakter. Det er jo
intellektuelt. Det er jo tænkende fejl. Spørgsmål om to viljer, to energier, der kæmper om at få overtaget. Altså Sørens boksen, det går jo kun ud på at undgå at blive ramt af sig selv og modstanderen. Og passe på sig selv, og det må man sige, det er jo nok den sundeste bokseform, man kan have. Og her et blik fra toppen. Og Søren hele tiden vurderende. Læser så meget, og man ikke læser, får han analyseret i ringhjørnet hos Zilovski. Detaljerne bliver kodet ind på den indre computer. Her i billedet grunden til husarernes hylden og piften i arenaen i aften. Nummerpigen Lene Sieler. Hun kan gå alle 12 omgange. Ja, hun er heller ingen modstander jo. Fjerde omgang. Men jeg er spændt på at se, hvad for nogle våben Argentinerne vil tage i brug for at få brudt Sørens rytme. Søren er, ja, det er rigtig godt. Søren er faktisk ved at arbejde sig ind i en glimrende rytme. Ja, men ellers så vil, som det ser ud nu, så vil Søren få vinde alle 12 omgange. Uden problemer. Altså hvis Argentinerne skal have en chance i den her kamp, skal han ind og spoile Sørens boksning. Simpelthen ind og slå hans stil fuldstændig i stykker. Ind og slå med hooks og sving og være lidt uren. Jeg får nu at tale helt rent ud. Hvornår ved man som fighter derinde får fat i ham her? Det må Søren vide nu. Søren, han tager sig tid. Jeg tror Søren bokser bare, og kommer chancen, så slår han til. Så løber Argentina måske ind i et slag hjem, altså ellers vil Søren køre her hjem på point. Ved Søren på det her tidspunkt efter 3 omgange, at det er ham, der har den styring. Det må han vide igen. Søren ved, at han er ham fysisk, eller ja, fysisk tror jeg også, han er, men altså han er i hvert fald teknisk overlegen og hurtighed. Han også har overlegen, og så den her, den kan han bokse hjem, og Søren er i form til at gå 12 omgange, så det er han sikker på. Han skal bare have koncentrationen på toppen hele tiden. Altså koncentrationen må ikke svække, det er nok det vigtigste for Søren. Og så holde kamprutinen, slagplanen, som er lagt inden kampen. Og Søren er jo en af de boksere, der virkelig kan tænke en sejr. Følge en strategi. Jeg tror ikke, jeg kan erindre nogensinde, jeg har set Søren forvirret stresset. Jo, en gang mod Khalid Raluha, der er en øjenskade. Fuldstændig ødelagde hans tanker i de indledende omgang, men ellers aldrig set ham forvirret derinde bag tårne, Gert. Søren har styr på det, det har han som regel. Det vil han også gerne have. Du har sparet med Søren, du har været i ringen med Søren til træning. Hvad er det mest irriterende for en modstander ved Søren Søndergaard? Det er selvfølgelig hans hurtige hænder og hans hurtighed til at komme væk. Hvis man vil prøve at have ham fange, jamen, så er han hurtigt væk. Det er simpelthen hans force. Det er hans hurtige hænder, og han hurtigt til at komme væk. Men det, der så også irriterer Søren, det er, hvis man kan ødelægge hans rytme. Vi tager lige en lille pause. Det var dejligt. Så kom der lidt saft til drengene. Ja, men vi må have lavet om. Det må fandme have noget whisky. Hold kæft, det er en god film, den der mand med jernmasken. Vi er i action fra forrige runde. Ser lige glimt af
da Søren prøver at vise argentinerne ikke bare ud af ringen, helt ud af hallen. Femte omgang. Og de situationer vil altid opstå, når man står så skæv på, som argentinerne gør her. Bliver nu råbt fra Villarreals ringhjørne. Hold nu fast i midten af ringen. Og det er klart, at Søren har jo vundet de første 4 omgange, så argentinerne skal gøre noget drastisk for at vinde det her slag. Og han skal simpelthen ind og stå med inderside, og han skal ind og være uren for at spøjle Sørens boksning, og simpelthen slå den i stykker. Skal i hvert fald også give at ændre tempo, rytme, finde nogle helt nye vinkler, for ellers så, som vi har beskrevet efter de første 3 omgange, så læser Søren ham som en åben bog. Ja, og så skal han ligesom her, han skal ind og tage nogle chancer, og der er det så blotter han sig. Det så vi Søren lige med det samme og var hurtigt med en kontra. Så det giver også Søren muligheder. Ikke mindst for at få en sejr før tid. Så lad os håbe, der kommer lidt mere krudt i Juan Carlos, så vi kan få nogle flere blottelser. Glimt af den der frygtelig farlige uppercut. Og Søren styrer begivenhederne, sætter penge i banken, hvor de står og trækker solide renter. Villarreal er begyndt at blive en anelse frustreret. Pragtfuld venstre stoppested. Søren forudset, at Villarreal vil komme. Kort myndig besked fra kampleder Kemeronen om at passe på at rode for mig med det hoved til den argentinske fighter. Jeg synes ikke, at argentinerne er ligesom, han er ikke villig til at gå ind og løbe nogen risiko. Men det er så en fordel for Søren, fordi så får han igen en omgang. På den anden side, bogen. På den anden side, han får ikke lov til mere end Søren tillader. Og den måde Søren bokser på, med den koncentration og hele det psykiske herredømme, han tager derind, der frustrerer han jo fuldstændig Villarreal. Du kan også se det på hans ansigt og hans kropsbrud i ringhjørnet. Her, Søren Søndergaard i arbejde. Og det er frustrerende for argentineren, fordi han har ikke noget våben, der kan lukke Søren op. Så altså, hans ene chance, det er simpelthen at gå ind og spøjle. Men som vi ser her, hver gang han kaster sig ind i et angreb, så kommer straffen omgående fra Søndergaard. Det er også en af Sørens forhold til det, han straffer, hvis man blotter sig. Prompte. 6. omgang. Vi er på vej mod halvvejen i denne VM-titelfight. En intellektuelt tænkende fight. Det er som at se en billiardmatch på højt plan mellem 2 eksperter, der udtænker vinkler, detaljer. Boksning på det her plan er, hvis man forstår at nyde det, en æstetisk forestilling.
Villarreal helt tydeligt giver en fight-betonet slugger, der bliver tænkt ud af ringen her. Det er også nemt for Søren, når først Argentina kommer tæt på, ikke? Han kommer ind under ham, ja, så står han så skæv på, at Søren kan komme rundt om ham. Det så vi blandt andet ved Frank Olsen. Ja, han havde lidt problemer, fordi hans modstander, han stod altså frontal. Og så har han kun, så er begge veje ligesom låst for at komme væk. Og her Søren glider i ringhjørnet i rester af vand, og er Kemeronen som en glimrende referee stopper kampen et øjeblik, beder om at få renset tørret ringhjørnet. Det er også farligt. Søren glider, kunne være blevet fanget af et vildt stød. Og i øjeblikket har Villarreal mere end nok at gøre med at passe på sig selv. Og på ringhjørnet lyder det Siga, bliv ved, følg op. Første gang i kampen, vi har set Villarreal komme ud. Søren har fået en lille skade under det højre øje, så men det burde ikke være så kritisk et sted. Kampen er faldet til ro i et roligt leje. Vi er halvvejs. Der. What, Johnny? Jeg synes bare, du sagde, du Kurt. Okay, bueno. Oppa. Yep, thank you. Det er også mere vigtigt, det her. Godt. Alright. Verdens bedste cutman, Paddy Byrne, på arbejde i ringhjørnet hos Søren Søndergaard. Lille minimal flænge under højre øje. Professoren Dr. Blod, som vennerne kalder ham, har fuldstændig tjek på den detalje, vi er i 7. omgang. Det kan selvfølgelig altid udvikle sig i en forbandet retning med sådan en skade, men giver den så endnu ikke farlig ud. Den så ikke farlig ud, at den sidder som regel på et sted, som ikke bliver farlig. Villarreal prøver med mere aggressiv fight. Hook sving. Og dækker sig sidelæns meget akavet. God venstre fra Søren, der går rent ind. En træls type af boks. En type som Juan Carlos. Ja, det kommer helt fra hjertet. Ja. God kontra ellers for Søren. Han får bare ikke rigtig timet den højde. Det er det, der er svært, når modstanderen står skæv og får timet kontraslagen 100%. Det handler jo også om, hvis det skal være en definitiv punch, der virkelig bider og får benene til at ryste, at lokke Villarreal ud i en kontrabevægelse af, hvor man selv støder. Og hvis han er snusmart, og det er han, så bliver han ikke lokket på sådan en retning. Han hopper ikke på hvad som helst. Men det gælder for Søren om ikke at tage nogle chancer. Han fører så stort
hvis der er nogen, der skal tage nogle chancer, så bliver Juan Carlos Villarreal. Lad ham tage chancerne, og så, ja, så straffer når han blotter sig. Og for ringhjørnet, Bjarne Krogs indlysende råd, over cut. Rutineret gjort af Søren, da han misser med hans venstre hug, der går lige ind og lægger vægten på skuldrene af argentineren, ja, så bliver han presset i gulvet, og det koster også kræfter. Smart trick, der viser, at Søren også har udviklet sig på det professionelle plan, når det gælder de manøvrer. Fanger alt, hvad Villarreal det skal op med. Søren har god kontrol over kampen. Og derfor gælder det om at holde koncentrationen i top. Villarreal kan jo, det er lige meget næsten, hvad han prøver. Så kommer han ikke igennem den gåde, den labyrint, han har foran sig i form af Mr. Perfect her. Billeder, der et øjeblik fæstner sig ved benarbejdet. Også giver Bo en uhyre væsentlig detalje i en fighters arsenal af våben. Dette at kunne flytte sig ved op på tæerne konstant. Det er jo altså, det bygges jo kun op ud af sengen kl. 5 hver morgen og så på landevejen. Det er grundformen, der skal være i år. Der skal løbes nogle kilometer derud og derind. Og altså boksen, det er en levevej, så det er simpelthen en livsstil. Og vi så her i de sidste glimt, hvordan netop, du har sagt det på gang, Villarreals meget akavet stil, hvordan han bøjer sig fuldstændig væk og kommer sig ned. Og er så svær at ramme. Du får aldrig en ren træffer ind på ham, fordi du har nogle dårlige vinkler. 8. omgang. 2/3 af kampen er bokset. Godt og vel. Søren bokser ud fra en nøje fastlagt strategi. Frustrerer, irriterer, driller sin modstander. Lige så frustrerende, som det egentlig må være for Søren at få at have så svært ved at få en ren træffer ind. Lige så irriterende må det da være for Villarreal overhovedet ikke at komme inden for Sørens forsvarsrækker. Han har ikke noget våben, der kan lukke Søren op. Søren har ham for teknisk overlegen. Og ikke mindst koncentrationen ser også ud til, at den styrer Søren 100%. Når man, Gert, har været inde, og det her ligner 12 omgange. Når man har været inde så længe og koncentreret så længe, man er træt flere dage, er man ikke? Der bliver en tomhed for Søren i næste uge, fordi han har bygget sig selv op, både fysisk og psykisk til den her kamp. Og når han så er over kampen, og det hele er overstået, så er han selvfølgelig også træt i hans krop næste uge. Det er noget, det kræver noget fysik, og det sidder i musklerne, mælkesyre i den næste uges tid. Men ikke mindst er man mentalt træt. Altså man er træt i hovedet bagefter. På grund af, at man har bygget sig selv op mentalt. Vi kender det alle sammen, hvis vi har arbejdet hårdt, koncentreret, så kan det være svært at komme ned fra de højder, hvor adrenalinsuset har pisket dig op. Søren dækker sig glimrende. Villarreal i sin naivitet troede et øjeblik, at der var en mulighed, fordi Sørens balance kiksede en brøkdel af sekund. Men.
Boks! Der skal en væsentlig mere intelligent boksehjerne til at have med Søren Søndergaard at gøre en Villarreal er i besiddelse af. Det er helt klart, ja. De kvalitet, dem har han ikke. Og jeg tror ikke, han på nogen måde kan røre Søren. Jeg tror, Søren vinder faktisk alle omgange. Hvis ikke det sker noget helt ekstraordinært. Og Paddy Byrne. Og vi ser den lille skræmme, Søren fik, er overhovedet ikke blevet værre, så kan der er styr på det hele. Se, hvor dygtigt Paddy har lavet sit arbejde her. Og jeg prøver at se, hvor svært det er. Han vender faktisk ryggen til. Ja. Så altså Søren, hvis han var lidt mere amerikansk, så ville han slå den lige højere lige i nakken af argentinerne. Og det har han faktisk fuld ret til, fordi amerikanerne må ikke, eller argentinerne må ikke have lov at vende ryggen til. Nu har du siddet og efterlyst grove streger og slag i nakken. Men det kan jo ende med det ved et tilfælde, fordi han selv i den grad med sin akavede stil er fuldstændig i ryggen siden til, hvad der foregår via Villarreal. Han bokser utrolig skæv på. 9. omgang. Meget svær fighter, men bare primitiv sin våben. Bliver stående derinde. Har viljen til at være der. Har ikke intelligensen til slet overhovedet med til Søren. Er alt for nemt for Søren at læse. Han gør, hvad han kan for at prøve at presse Søren, men det er simpelthen umuligt for ham. Det er som at se en Fiat Uno sat op mod en Ferrari. Og nu har vi også set Juan Carlos, han har slået mange jabs, og Søren han fanger dem gang på gang i hans højre blokade med paraderne. Og det vil sige, at hvis Argentina var lidt smart, ja, så finder han et venstre jab, og så stod et venstre hook bagefter. For Søren til at parere det venstre jab. Og Villarreal får omgående svar på tiltale, da han prøver at lave dette om til en primitiv fight. Så falder næsten som en lærer, professor, der belærer en elev. Spanskrøret hammers ned i kateter, kan der så komme væk. God detalje fra Mr. Perfect. En enkelt handske fløj lavt. Høflig undskyldningen accepteret. Der vil komme et par små urenheder, så jeg kan jo som argentinerne er, det kan simpelthen ikke undgås. Hurtigt ind, hurtigt ud. Det er jo et studie i intelligens, nedbrydning af den rå kraft, Villarreal besidder. Det er i høj grad, Gert, det her i aften, det er hjernens sejr over fysikken. Det er ingen tvivl om. Smukke detaljer. Og selvfølgelig kan man også sige, teknikken, den vinder også her i aften. I det brede spekter, de varianter af professionel boksnings mange ansigter, vi har set i aften, hurtige knockouter, fighter på kanten af afgrunden, der med viljen kommer tilbage, stor vilje, har vi her i aften også fået intelligensen skåret i pap. Thank you. Godt, tak.
Are you sure? Slow fra forrige omgang. Den lavt flyvende venstre. Villarreal i sit ringhjørne. Ryster på hovedet. Virker opgivende. Frustreret. Hvad skal jeg gøre ved den gåde, de har givet mig? Det er 9. omgang. Villarreal, Gert, må faktisk føle det, som om han er ved at løbe vildt ind i en labyrint. Ja, jeg skulle faktisk lige til at sige det. Han har ligesom en, der er kommet ind i en labyrint, han ikke kan finde ud af. Ja. Så det må man sige. Vi er i kampens sidste tredjedel, 9. runde. 10. omgang. Sidste 3 runder. Thank you. Godt set, Søren. Der altid op til en kamp tænker fighten igennem, forestiller sig kampsituationer, spiller dem for sin indre blik, ligesom en film, der ruller derinde, vurderer, hvis jeg kommer i den situation, eller den, hvad gør jeg så, hvordan gør jeg det så? Og altid op til en kamp isolerer sig meget alene med sine tanker, vurderer, skal jeg angribe hårdt, skal jeg tage det cool? Og man må sige, Gert, at han har vurderet i aften, den her, den skal køres hjem på cool, strategi, distance, psykologisk nedbrydning. Ja, lige præcis, og det er det, Søren han har gjort og har været i gang med hele aften. Styrer det helt stille og roligt. Må jeg også sige, at det er jo ganske flot udtryk for det intellektuelle plan, Søren kan løfte boksning op på de bedste af sine aftener, at han i den grad kan forberede sig, lægge en strategi, og så føre den ud. Fordi han er jo ikke alene derinde, der går altså en rundt og slår for ham, ikke? Han prøver i hvert fald at ramme ham med. Pragtfuldt dybt stød fra Søren. Men det er ikke mig, Søren er blevet ramt i aften, det må man sige. Han har bokset 100% efter den taktik, der bliver lagt inden kampen. Og Gert, til folk udenfor, der ikke ved, hvad det her handler om, og som altid meget kort, negativt, naivt siger til dig, jamen altså, boksning det er bare hæmningsløs, bevidstløs, slåen løs på hinanden, er den her fight jo det perfekte bevis på, det er noget helt andet og meget mere. Det er jo forskellige stilarter, forskellige boksere. Sådan er det også på en fodboldbane. Der er forskellige arbejdsopgaver, der spillere skal gøre. Altså, der er nogle bokser, jamen altså, de er måske angrebs. Hvis de ville være fodboldspillere, så ville de være angrebsspillere. Nogen ville måske stå i mål. Og, altså, der er flere forskellige, hvad skal man sige, stilarter. Og man må bruge de midler, man har med hensyn til teknik. Nu da du er inde i de billeder og sammenligner med fodbold, må man jo nærmest sige, at mens vi nyder de her detaljer i slow, at Søren Søndergaard på det plan jo egentlig er en Michael Laudrup, ja, da han var bedst. Den tænkende strateg, der inspirerer de andre og kan med sin hjerne afgøre kamp. Eller en Brian Laudrup, kan man også sige indimellem. Se her. Hvor dygtigt også vi og akavet Villarreal kommer væk. Og kan også i det nære skud her se koncentrationen, men også, hvis man ser tæt nok, synes jeg i hvert fald, det er selvfølgelig en meget subjektiv vurdering, en anelse ærgelse, frustration, han ved, og det mener jeg at kunne læse, også på hans kropssprog i det hele taget, den her, this is a losing fight, det kan jeg ikke finde. Vi er i 11. omgang, sidste 2 omgange af titelfighten, handler om det ledige VM-titel hos IBC, vinder Søren, og det ser det ud til i øjeblikket, medmindre lyset falder ned, eller ringen skvatter sammen. Vil han i aften gå herfra som dobbelt verdensmester. Og det er en meget, meget flot bedrift.
Og sådan. Helt nye varianter. Ja, det leverhook har han haft lidt svært ved at slå hele aftenen, fordi han står så skæv. Villarreal prøver igen med sine stramme, korte hook. Og prøv en gang, Gert, at tænke på, det der er altså en herre, der i 9-10 år som professionel kun har tabt 4 kampe, og kun til nogle af fagets største navne. Ja, men det bringer også bare Søren op på det plan jo, så det er jo også det, vi havde regnet med, at det var der, han hørte hjemme, og det har han ligesom bevist i aften, at Søren han hører til blandt de allerbedste. Juan Carlos han var lidt sur på Søren, fordi han presser ham lidt ned. Og det er også irriterende, hvis man møder en modstander, som presser en ned. Fordi man skal bruge kræfter på at strikke imod, ellers så falder man jo selv på gulvet. Og det... Ja. En konsekvent mental nedbrydning af Villarreal, Søren har gennemført i samtlige runder. Er måske også det, der gør, at Søren med den totale sikkerhed, han har på, at kampen pointmæssigt er skåret på plads, at han nu her i næst sidste runde bliver lidt mere løs i sin boksning, våger lidt mere, kommer lidt mere ud af sin lille hule, forsøger nogle angrebskombinationer, som jo rammer så perfekt. Altså, hvad spiller Søren Søndergaard overhovedet et stød i en kamp, Gert? Han har ikke spillet ret mange i aften. Hvorimod argentinerne har spillet faktisk næsten alt, hvad han har slået sig. Kanon. Flot, stor sejr for Søren, ikke? Som på min dommerseddel har vundet alle 11 omgange, som er bokset indtil videre. Så. Vi er i pausen før sidste omgang i i Søren Søndergaards ringhjørne. Får her klip af det øjeblik med venstre hugget til kroppen og højren. Og igen set fra hvor Søren han er sagt, der vinder sig, set fra toppen. Den venstre, der klikker rent hjem. Timing. Speed. Og samtidig en modstander, der ruller og glider af på så mange steder. Han overlever. Han er god til at overleve. Men han kan ikke administrere den boksejern, han er oppe mod i aften i skikkelse af Mr. Perfect. Det er 12. og sidste omgang. Og kun en uventet dramatisk knockout til Villarreal kan ændre, hvad vi har set. Suveræn sejr til Mr. Perfect. Juan Carlos han har fået en bokselation, han sen vil glemme, tror jeg. Og det er jo nok... Ja, så den pointsejr her til Søren, det er jo nok svaret til, at hvis Danmark i en fodboldkamp vandt med 7 eller 8-0 og en modstander i en VM-kamp, eller en VM-fodboldkamp, så det er en stor sejr. Det er fuldstændig udspillet og udbokset Argentina her. Det er så flot at tænke på, at Søren i 12 omgange i VM-fight dårligt er blevet ramt. Det er tilbage til basis af, hvad det her handler om. I sin oprindelse ramme uden selv at blive ramt. Det er virkelig the noble art of self-defense, selvforsvarets noble kunst. Og få udtrykker det mere karismatisk og smukt end Søren Søndergaard, der i aften
som så mange nætter i den grad lever op til sit tilnavn Mr. Perfect. Jeg må sige, Søren har bokset en helt fejlfri kamp. Kørt taktikken, ligesom der skulle køres. Ja, Villarreal må have det ligesom en mælkedreng, der skal skubbe en hel masse mælkejunger op ad bakken. Hver gang han er halvvejs op, så ruller de ned igen. Så kan han begynde forfra. Glimrende Søren. Og en rasende, frustreret Villarreal. Ja, det undrer mig faktisk, at han ikke er begyndt med det nu før. Også fordi de kunne være med til at spoile Sørens boksning. Han har åbenbart ikke rigtig troet på, at han havde noget modspil at byde Søren. Perfekt timet højre fra Søndergaard. God venstre dybt. Villarreal kommer til kort hver gang han prøver. Tænkt ud. Syget ud. Fuldstændig. Break! Please, break. One step back. Arbejde gjort. Professionelt fornemt stykke håndværk. Glimrende eksamen bestået. Stor intellektuel fight. Søren Søndergaard. Jeg tror faktisk, at alle dommersedlerne vil komme til at lyde på 120 point til Søren og 108 point til Juan Carlos. Sådan ser jeg i hvert fald kampen. Johnny. Vi får Søren ned. Men den berettiger ikke et fandens langt interview. About 1 minute and you cut me short. Tell me. Thank you. Og vi får, mens vi venter på afgørelsen, der kun kan være ren kosmetik, de sidste glimt, og det øjeblik, hvor langt om længe en anelse temperament, raseri, flammede op i Villarreal. Der i denne fight var ren statist. Billedet, en glad, lykkelig, dobbelt verdensmester. Champ i let weltervægt, champ i weltervægt. Vi har en del danske verdensmester, vi har aldrig nogensinde haft som Mr. Perfect. IBC Supervisor dobbelt VM champ. Præsidenten for Dansk Professionelle Bokseforbund, og de har dommersætterne med. Så før vi får dem samlet, ved vi ikke rigtig, hvad der er sket. Hidtil været forbeholdt de store amerikanske fighter, myterne, legender i gamet. Søren Søndergaard har i aften skåret endnu et hak i pistolskæftet. Dobbelt verdensmester. Og vi får den officielle afgørelse. Og jeg står med dommersedlerne her, og den hedder, at Tony Orlando har 120, 109. Og André van Rodenbryl har 118, 111. Og Ove Ovesen har 118, 110. Så vi har fået en verdensmester, der hedder Søren Søndergaard i weltervægt. Og det var altså de dommerstemmer 120, 118, 118. Alle til fordel for Søndergaard mod 109, 111 og 110. Stor, smuk, intellektuel, tænkt sejr. I dette øjeblik 2 titler, nemlig en titel i IBC i let weltervægt, og nu har han altså fået titlen i weltervægt. Og så er det jo så op til Søren Søndergaard, hvad han vil med. Han kan jo kun have den ene af dem, så han skal jo nok afgive en af dem på et tidspunkt, men han får lidt tid. Søren, vil du sige på ord? Ja, jeg vil sige, at jeg er glad for sejren. Jeg er ked af, at jeg ikke fik så stor en boksemæssig oplevelse.
som vi kunne have blevet, men det var en svær kamp, og jeg er glad for, at jeg vandt. Det var det vigtigste for mig. Men tak for støtten. Det var vi også, Søren. Og du får lige en afbekrænsen af Jørgen Husum, og du får bæltet af Perti Augustin. Og Søren Søndergaard får tegnet på sin værdighed lagt om halsen. Og kommer om et øjeblik. Og vi siger tillykke alle sammen til Søren til os ved Søndergaard. ringside. Og det er jo helt dejligt at se. Han er næsten helt uskadt at se på. Det er jo også dejligt. Meget smukke Det er næsten det bedste, Søren. Det er det ser præstation. Meget også for alle. Hun tænkte er meget glad for, at de skal have. Søren Søndergaard. Den næste kamp, vi så skal Stoltheden lyser ud af verdensmesteren. Og det er Greg Chelsea, Søren Træner, der har lavbergrænsen. Og vi har Søren Søndergaard her. Se glæden, stoltheden og det rene, uplettede ansigt. Det er hvis første gang Søren er kommet så uskadt fra en fight. Vi har den nye verdensmester på vej ned til ringside. Well, we can let... Okay, I'm ready. På vej i arenaen, Juan Carlos Villarreal, udfordreren, fighteren, der i aften skal møde Søren Søndergaard i kampen om IBC's ledige titel i weltervægt. Kom ind bag røgskyerne og bliver her modtaget i ringen af ring-announcer Mogens Nyman. Villarreal, kun 4 nederlag i en karriere, der går tilbage med debut i 89. Og vi venter på Mr. Perfect, Søren Søndergaard. Her, Bjarne Krog, og i billedet verdensmesteren i letweltervægt, Søren Søndergaard, der i aften går en vægtklasse op. Dette er første skridt mod drømmen, han talte om. Næste kan blive David Kamau. Og så kan i horisonten vente the big payday, Oscar de la Hoya. Men foreløbig er alt dette tankespil. Nu handler det om denne fight, og på vej ind, Mr. Perfect.